Altså plus, det er, at vi kommer ud af cellerne, ikke? Minuset, det er jo lidt sådan, altså der er ikke rigtig noget minus i, men altså, sådan det her arbejde, det vil man jo aldrig foretage sig udenfor. Herinde, så er det jo fint nok. Jeg synes bare, det er meget sjovt, når man laver nogle forskellige ting, og så man ved, at man har bidraget med det. Altså, det kan komme et andet eksempel, hvis man var murerarbejdsmand udenfor, og så kører man forbi en nyrenoveret bygning, så ville man også synes, det var meget sjovt, at man har været med til at lave den her bygning. Selvom man bare har været en arbejder, og der bare har været på, altså passet sit arbejde. Og så tror jeg, at folk tænker lidt mere over, hvor den her kommer fra, når de tager deres pasta eller mysli nede i Netto. Hvis jeg vidste, at varen var produceret af nogle børn, der ikke fik nogen penge og sådan noget, så ville jeg jo ikke. Så ville jeg bare i sympati for børnene, ville jeg jo ikke købe varen. Det her, det må også være en billig løsning, for her der skal det jo ikke fragtes ud af landet. Der må være en hel del, altså man må spare nogle omkostninger ved, at det bliver lavet midt i København. Ja.